Men jeg skal ikke brænde. Øssede vi kun? Ikke hvad for noget? Hvor gammel er du? Du er næsten 30. Ja. Nej, du falder sammen. Hvad er det for en lapser? Det er ikke noget, de der børn. Jeg er storbror! Jeg er storbror. Hallo, for 10 år siden, så var det mange gange sådan. Ikke 10 år siden. Kun 5. Nej. Det kan godt være. Men jeg har været troet i 3 år. Vil du op 5 år siden? Nej, det er 10 år siden. Så er det 6 år siden. Altså, du hører det noget, så jeg er for 10 år siden. Ved du godt, at du blev op i dag? Nej. Så det var 200.000. Nej, det kan jeg jo ikke. 202. Det gør du. Jo. Nej. Jo. Husk mig. Ja. Du skal ikke bare kysse, og så... Nej, så... Go for it, man. Go for it. Så kan du ud og sige, at jeg skulle have lavet det. Der er ingen folk, der billeder. Nej. Hvad så med lille Brian? Hvem er det? Nej. Jo. Nej, jeg Jeg prøver ikke at komme se mig. kan kun forstå børn. Det er godt. Nej. Det kan blive bedre. Lille bitte Christine. Rakel. Jeg slutter foran. Er det overbehandlet, du har problemer? Rikke, hvad fanden har du lavet? Hvad med hende der? Jeg har slet ikke gjort det her. Hvad fanden er hende der? Må jeg ikke? Altså, den der, vi så godt ud. Det er ikke sikkert. Altså, jeg har været sammen med et par stykker. Ja, og hun kender mig. Det skal da løse det der, man. Puha. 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 Hvis hun skal skrive noget. Kan du ikke tage over lidt? Du er så vild med at filme. Nej, jeg vil ikke mere. Spørg ham til markedet. Så skal jeg bare sidde i bilen. Ja, jeg tror også, det skal ikke ske noget. Nej, hun er højere! Jeg skal ikke med. Er det en mand eller hvad? Nej. Er det en mand? Hvem tror du det? Er det en mand? Nej, så film med bilen. Nej, det er Skal I danse eller hvad? Ja. Okay, skal du skrive? Okay. Så vil jeg gerne have, hvis du nogen, der giver hånd på Per med, så han ikke hopper op i det hele og begynder. Okay. Fordi normalt så bare Per jo at strippe ind i det hele, ikke også? Så, hvad hedder det? Ja, det er nemlig det. Men han gør det sgu alligevel som regel, ikke også? Så, er det klar? Han kommer også til at være.
Ja,